Mine damer og herrer, jeg hedder Carl Christiansen, og jeg skal egentlig ikke sige særlig mange kloge ting i dag. Jeg skal forhåbentlig bare styre ordet mellem nogle andre kloge mennesker, der skal sige noget. Jeg er almindelig studerende, ligesom jeg andre, og så tænker I nok, så er han totalt biased, fordi den reform går jo også ud over ham. Bare rolig, jeg er også en kold og kynisk statskundskaber, som har det store perspektiv på det hele. Og jeg har lært i mange år på mit universitet, at hvis der er et sted, der kan spares, så skal der spares. Så på den måde synes jeg godt, jeg kan repræsentere begge ender af bordet i dag. Jeg tænker at starte sådan her. Der var en mørk og stormfuld torsdag i starten af december. Det var ikke kun vejret, der var oprørt, det var de studerende også. Og jeg vil gerne sige velkommen til Panum, som jo er blevet omdøbt til de studerendes universitet. Har været blokeret hele dagen i dag. Sidste uge var der masser af blokader. I morgen er der også hele det humanistiske fakultet er blokeret. Så lad os tage det som, at det er på vores hjemmebane, at Morten Østergaard kommer i dag. Og det minder mig egentlig om, for to år siden, der var jeg til en anden debat med Morten Østergaard på universitetet om uddannelseskvalitet. Der dukkede 10 studerende op. Og den eneste grund til, at vi 10 dukkede op, var, at universitetet ringede over til studenterrådet i sidste øjeblik og sagde, at det er pinligt, hvis der kommer en til studerende. Så skynder jeg lige at finde nogen og sådan noget. Det virker som, der er lidt større interesse for emnet i dag. Og det er jo måske, fordi det ikke kun er uddannelseskvalitet, men der også er en reform, som er meget op i tiden. Spørgsmålet i dag, vi så skal have fundet svar på, som jeg ser det i hvert fald, et af spørgsmålene er fremdriftsreformen det samme som, eller hvad for et forhold har det til uddannelseskvalitet? Er det noget, der udelukker hinanden? Har det nogen relation? Og så videre, så videre. Det er et meget, meget spændende område, som jeg håber, vi bliver klogere på i dag. Og vi har en hel masse kvalificerede gæster, som skal gøre os klogere på det. Ikke mindst Morten Østergaard, uddannelsesminister i Danmark for Radikale Venstre, og på den måde repræsentant for regeringen og forligspartnerne. Men jeg vil også lige nævne formanden for Danske Studerendes Fællesråd, Jakob Brogaard, som kommer til at deltage i debatten. Og ikke mindst vores helt egen Mie Sofie Andersen, formand for Studenterrådet ved Københavns Universitet. Men inden at Morten får ordet, inden de andre får ordet, så skal vi først høre nogle helt almindelige studerende tale lidt om, hvad uddannelseskvalitet egentlig er. Vi har en masse forskellige inputs planlagt her i den første del af aftenen eller eftermiddagen. Og den første, jeg vil give ordet til, er nok den, jeg kender, som ved allermest om emnet. Hun hedder Emilie Nejberg. Hun er også vores repræsentant i Københavns Universitets bestyrelse. Og så læser hun psykologi og har brunt hår. Så ordet er dit, Emilie. Hvor er det der? Værsgo. Jeg tjekker lige, om den her virker. Virker den? Fedt. Okay, jeg har fået den her ikke helt lette opgave at sige lidt om, hvad jeg egentlig synes, at uddannelseskvalitet er. Det tror jeg, der er rigtig mange forskellige svar på rundt omkring på det her universitet. Så tror jeg virkelig, at jeg vil starte et andet sted og sige, jeg tror, at uddannelseskvalitet i rigtig høj grad er, at vi kan gennemføre en uddannelse, som kan ryste os rigtig godt til resten af vores liv, og som kan spille en rigtig god og vigtig rolle i vores liv videre hen. Det kan det heldigvis for rigtig mange af os i Danmark lige nu. Så opstår det interessante spørgsmål, hvad er det så egentlig, vi kan? Hvad er det, vi gør, der gør, at det her det faktisk lykkes i et vist omgang lige nu? Det tror jeg, der er forskellige svar på. Jeg tror, at en af de rigtig vigtige ting, det er, at vi på universiteterne kan mødes med alle vores forskellige baggrunde. Og vi kan mødes med alle vores forskellige baggrunde og mødes om det, som vi alle sammen synes er det allermest spændende og det allermest vigtige i hele verden. Jeg tror, at det skyldes, at vi får mulighed for at afprøve at udvikle os selv, afprøve at udvikle vores faglighed, og vi gør det i undervisningslokalet, men at vi også gør det i praksis ude i virkeligheden. At vi gør det i alle de faglige, sociale, politiske foreninger, der er rundt omkring på studierne, og at vi også måske ligefrem gør det i udlandet en gang imellem. Jeg tror, at det skyldes, at vi bliver udfordret. Uddannelseskvalitet opstår, når vi bliver udfordret af vores undervisere, at vi bliver udfordret af hinanden, og vi bliver udfordret af os selv. Og at vi kan hjælpe hinanden og os selv, når det er lidt svært en gang imellem. Fordi, let's face it, det er det for de fleste af os en gang imellem. Og det ville sgu også være lidt trist, hvis det ikke var. Vil det ikke?
Alle de her ting, det skal vi holde fast i. Men hvis ministeren og hvis Københavns Universitet faktisk mener alle de flotte ord, de godt kan lide at sige ved festlige lejligheder om, at vi skal have den bedst uddannede generation nogensinde, så skal vi altså mere end bare holde fast. Så skal vi sikre, at alle studerende på det her universitet har en rigtig uddannelse. Vi skal simpelthen have noget undervisning, og vi skal ikke bare have noget undervisning, vi skal også have noget ordentlig undervisning. Vi skal have nogle undervisere, der faktisk kan undervise. Vi skal sørge for, at man ikke som studerende skal bruge hele eller halve dage af sin tid på at rende rundt på tværs af byen i desperat søgen efter et grupperum, et sted, hvor man kan holde en pause sammen med sine medstuderende, eller i jagt efter en underviser. Vi skal sørge for, at forskerne ikke er sådan nogle, der står hernede på bunden af et auditoriegulv, mens vi sidder helt deroppe, men at forskere er faktisk sådan nogen, man kan snakke med, nogen, man kan spare med, nogen, man kan samarbejde med. Nogen, man måske ligefrem endda en gang imellem møder i mindre grupper. 3-4 studerende har mulighed for at se hinanden i øjnene, og ikke som jeg står lige nu, taler til rigtig, rigtig mange hundrede af jer lige nu. De her ting, det er ikke nødvendigvis særlig billigt. Det er heller ikke nødvendigvis særlig let at opnå. Det kræver penge, og det kræver prioritering. Og det håber jeg, at både Morten Østergaard og Københavns Universitet vil være villige til at poste i det, fordi det tror jeg er det, der skal til, og jeg tror, det er ekstremt vigtigt for, at vi faktisk kan nå alle de her flotte mål, vi taler så meget om. Tak for ordet. Tusind tak. Nu blev vi lidt klogere på, hvad det egentlig er, emnet handler om. Men noget andet, som også er svært at gennemskue i sådan en storslået debat om fremdrift og hurtigere ud-reform, er alle de her tal, hvilke konsekvenser har det på helt almindelige studerende. Så vi skal også bruge lidt tid på at høre nogle helt håndgribelige og konkrete eksempler på, hvordan ude på Københavns Universitet, lokale steder, at uddannelseskvaliteten spiller sig ud, og hvordan den står til at blive forringet, måske, osv. osv. Så Pernille Götz fra etnologi har jeg fået at vide er rigtig klog og skulle sige noget om det ude på humaniora i hvert fald. Du sidder der. Værsgo, du skal bare gå til den. Er den tændt nu? Okay, jeg har noget at sige. Ja. Jeg vil starte med at sige, at jeg er en af dem, som ikke kommer af en akademisk familie. Så dengang jeg startede på etnologi for snart en del år siden, er jeg glad for. Så synes jeg, det var rigtig svært at gå på universitetet. Og jeg blev faktisk også lidt skuffet over, at jeg synes, at min læringsbehov ikke rigtig blev opfyldt. Lidt af det, som Emilie sagde før, at jeg synes faktisk, det var rigtig svært at være i dialog med underviserne og mine egne medstuderende, fordi at der var dårlige rum for at mødes på en anderledes måde. Og det tog jeg konsekvensen af. Og i 2011, der startede jeg sammen med nogle medstuderende på etnologi et projekt, der hed Det Anderledes Læringsmiljø. Og det kan jeg snakke om i evigheder. Men grundessensen af det var, at vi ligesom lavede noget innovation inden for læringsområdet på universitetet. Vi sørgede for, at studerende og undervisere kom i dialog om, hvordan man kunne skabe nogle bedre muligheder for læring ved siden af den skemalagte undervisning. Ja. Pointen er, at det her projekt det er blevet et pionerprojekt, som både KU og det humanistiske fakultet bruger rigtig aktivt i deres strategier, fordi det faktisk er et af de bedre projekter i forhold til, hvordan man skal løse den her udfordring med, hvordan vi sikrer kvalitet i uddannelserne. Og det er jeg meget stolt af. Det har jeg været med til at starte, og har også fået et bredt netværk og sådan noget. Og en ting er, at det bliver støttet med en masse penge, og måske flere penge i fremtiden. Det er sådan en ting. Men det har jo selvfølgelig betydet, at jeg har lavet det her projekt. Det har selvfølgelig betydet, at jeg er blevet markant forlænget i min uddannelse, fordi jeg faktisk har prioriteret at undersøge, hvordan jeg kunne lære bedre på min uddannelse. Så jeg har været lang tid om min uddannelse, men jeg er fandme også blevet dygtig. Altså jeg er... Ja, så jeg er et godt eksempel på en af dem, der faktisk godt kan lide at være på universitetet, fordi jeg har været med til at skabe nogle gode rammer. Men det projektet har affødt, og det som jeg tror på, det er, at det netop
at alt det, der sker ved siden af undervisningen, som er altafgørende for de studerendes motivation. Det vil sige, at det er helt vildt afgørende, at man har tid og plads til netop at engagere sig uden for undervisningen. Fordi det, der sker i undervisningen, det imødekommer ikke nødvendigvis de studerendes behov. Fordi vi har jo alle sammen forskellige behov for læring, men også forskellige interesser og er nysgerrige for mange forskellige ting. Og det skal der ligesom være plads til, og det tager tid at finde ud af, hvad man også er nysgerrig omkring. Det er den store pointe. Ja, det var nok det, der var min pointe. Men jo, pointen er, at det netop er fordi, der er den her ambition om et masseuniversitet, at det er endnu mere vigtigt, at der netop er tid og plads. Fordi hvis vi vil have et masseuniversitet, så skal vi også sørge for at skabe nogle rammer, hvor at man kan få opfyldt sine behov som en individuel studerende, som ellers bliver ret fortabt i et stort og sindssygt administrativt system. Og jeg synes nogle gange fra regeringen, så hører man sådan noget om, at vi skal løfte i flok. Og det paradoksale for mig, det er, at jeg har faktisk taget initiativ, og jeg har faktisk taget ansvar for min egen uddannelse, og jeg har faktisk også været med til at bidrage til udviklingen af universitetet i anno 2013, og været med til at skabe nogle visioner for universitetet, som jeg synes, der er mange, der mangler. Det går lidt mere op i tal end visioner. Og det er jeg faktisk pisse sur over, at det så rammer mig negativt, at der kommer den her studiefremdriftsreform. Det synes jeg bare ikke er retfærdigt. Og hvis det er, at vi skal løfte i flok, så bliver I simpelthen også nødt til at give os tid til at løfte i flok. Jeg skal også gemme lidt klapsalve til de andre, ikke? Vi har også en datalog til stede, har jeg fået at vide, med navn Simon. Altså der. Har du en mikrofon, Simon? Det har jeg. Fedt. Og den virker. Hvad har du på hjertet? Jo, jeg skal måske introducere mig. Jeg hedder Simon, og jeg er 28. Okay. Det er ikke så meget godt. Han er datalog. Ja. Godt. Ja, men en tidlig klapsalve var også godt. Ja, jeg er 28, og jeg har studeret datalogi i 5 år, hvilket vil sige, at jeg har en bachelor. Og jeg har selvfølgelig lavet mange andre ting, end at få ICTS på min uddannelse, kan man regne ud. Blandt andet så har jeg haft en hel masse studiejobs. Jeg har været systemadministrator for et politisk parti, og så har jeg arbejdet for nogle interesseorganisationer, og så har jeg også været studenterunderviser eller instruktor på en hel masse kurser på min egen uddannelse. Og det var noget, der skete sådan lidt tilfældigt. Jeg kunne godt lide at undervise, fandt jeg ud af. Og det har jeg faktisk brugt sammenlagt 1,5 år på fuld tid af min studietid på at undervise, men sådan sidelagt med selv at tage kurser. Så det har også fyldt rigtig meget. Og jeg synes, at det at have et studiejob, særligt på datalogi, men jeg forestiller mig, at det gælder for en hel masse fag, det er en unik mulighed for at finde ud af, hvad man egentlig skal bruge det til overhovedet. Og det er en unik mulighed for overhovedet at have et job bagefter, så man ikke skal gå i 1,5 år og vente på, at man bliver kvalificeret nok, eller skulle have en praktik, som ikke er betalt, eller et eller andet. Så det har givet mig nogle muligheder, og jeg tror, det har givet andre nogle muligheder også på den måde. Og det at være studenterunderviser, det har været helt utroligt givende for mig fagligt. Jeg tror, jeg har lært mere af at undervise folk, end at selv at få undervisning. Det siger måske noget om universitetet i virkeligheden, men det vil jeg ønske for andre. Men det er svært at få tid til, hvis man skal følge 40-50 timers undervisning selv. Så har jeg også lavet en masse frivillige ting på mit fag, fordi jeg kan rigtig godt lide at hjælpe folk med de ting, de sidder fast med. Og der er rigtig mange ting, man kan sidde fast med, når det kommer til computer. Og mange af de ting, dem får man ikke rigtig at vide af problemer. Så der er rigtig meget sådan skjult pensum på datalogi. Man skal lige installere Linux, og man skal lige installere en teksteditor, og
før man ved af det, så undrer man sig over, er der en separat uddannelse, jeg burde melde mig ind på, før jeg kan starte her? Eller... Og ja, det er der. Den er bare ikke rigtig oprettet. Så den kan man bruge rigtig meget tid på, og både at sætte sig ind i, når man selv er studerende, og hvis man er en studerende med overskud, og gerne vil hjælpe andre, så kan man også bruge rigtig meget tid på det. Og det synes jeg har gavnet mig rigtig meget. Men jeg er meget i tvivl om, hvordan jeg skulle få tid til det nu. Ja, jeg tror, det er min historie. Ja. Nu er vi jo på Panum, så det er nærliggende at spørge en mediciner, hvordan det står til. Og skulle der være en mediciner, der hedder Christina iblandt os? Ja. En læge til stedet, hvor? Hej, jeg hedder Christina. Læser medicin på andet semester. Og deroppe, ja. Okay. Hej. Ja. Hvad har du på hjertet, Christina? Før jeg kom her, jeg er kvotesorer, skal det lige siges, og det er jeg rigtig stolt af. Og for at gøre mig fortjent til den her plads, der har jeg blandt andet taget en bacheloruddannelse i folkesundhedsvidenskab. Jeg opdagede rimelig tidligt, at folkesundhedsvidenskab ikke var det, jeg skulle bruge resten af mit liv på, men jeg færdiggjorde uddannelsen på normeret tid, fordi at det ville gøre mig studieegnet. Det ville vise, at jeg var studieegnet, så jeg kunne komme ind her. I løbet af den her uddannelse, der blev adgangskravene for studiet, de blev ændret, så jeg måtte supplere min studentereksamen. Det gjorde jeg sideløbende med. Jeg har også arbejdet frivilligt for Røde Kors som samarit. Det gør jeg stadig, fordi jeg synes, det er enormt relevant at komme ud og møde til skadekomne og syge mennesker. Og det kan jeg helt klart bruge, selvom jeg kun er på andet semester. Og det har jeg virkelig, virkelig lyst til at fortsætte med. Derudover så har vi en masse interessegrupper på Panum. Det handler ikke kun om sociale aktiviteter, hvilket jeg selvfølgelig er enormt glad for. Det giver mig et godt netværk, og måske lige det skulderklap, man har brug for en gang imellem, når tingene bliver lidt hårde. Men det giver også et fingerpeg om, hvilket speciale man kunne tænke sig at bevæge sig ud i, når man er færdig. Og det sætter jeg enormt meget pris på. Jeg er en god studerende, synes jeg selv. Det, der gør mig til en god studerende, og det, der vil gøre mig til en god læge engang forhåbentlig, det er, at jeg har hjertet med i det her studie. Jeg glæder mig til at udforske alle de muligheder, det her studie giver mig. Faglige, sociale, udlandsrejser, arbejde, hvad end. Og jeg har lyst til at bruge al min tid her. Jeg har ikke lyst til at bruge det som et fuldtidsjob. Jeg har lyst til at bruge det som meget, meget mere end det. Tak. Tak for det, Christina. Hvis vi skal have det sidste ansigt på uddannelseskvaliteten, så har jeg hørt, der er en Sofia Luna fra filosofi. Hej. Hvor? Jeg står her. Der, okay. Goddag. Hej alle sammen. Værsgo. Jeg hedder Sofia Luna, jeg er 20 år gammel, og jeg læser filosofi. Jeg er på mit 3. semester. På mit studie har jeg læst tekster af den tyske filosof Immanuel Kant. Kant, han skriver: handel således af menneskeheden i din egen person, som vel som i enhver person, aldrig kun behandles som middel, men altid til lige som mål. Nå, men så er der i diskussionen om den her fremdriftsreform, så bliver det sagt, hvor lang tid tager det så for en studerende at kvalificere sig? Altså, kan man gøre det på normeret tid? Kan man gøre det på 6 år på SU? Hvordan gør man? Så spørger jeg, kvalificere sig til hvad lige akkurat? Ja, hvad er et mål i sig selv? Måske udviklingen og udfoldelsen af den enkeltes potentialer. Dygtiggørelse inden for et fag, man virkelig brænder for. Hvad er et mål i sig selv? Vi er mål i os selv. Vi er konstituenter for det her samfund, vi prøver at skabe sammen. Mennesker må aldrig være et middel. Hvornår bliver det til det? Når vi skal jages igennem det her system. Når de svagere bliver endnu sværere stillet. Når vi skal opfylde krav, som kun refererer sådan nogle abstrakte ting som diplomer og tal. Det kan aldrig være mål i sig selv. Uddannelsessystemet er til for os. Vi er ikke til for uddannelsessystemet. Jeg er glad for, at I er enige. Ja, altså uddannelsessystemet er ikke en fabrik. Vi er ikke et råstof, der skal ind og behandles lidt eller sådan noget. Vi er ikke nogen produkter.
der kan blive solgt. Det er hverken til universitetet selv, eller til erhvervslivet bagefter. Vi er mennesker. Ikke også? Ja. Så jeg præsenterer altså den her idé, at man faktisk kan bruge det, man lærer på universitetet til noget i det virkelige liv. Det virkelige liv er også på universitetet. Det er også nu, vi lever. Det skal der være plads til, og jeg håber, at vi med vores respektive fagligheder kan tage stilling til, hvad det er for et samfund, vi gerne vil have. Tak. Nu tror jeg, at jeg forstår Kant. Der er jo, som I ved, 2 sider af et kateter, og vi skal også høre lidt fra den anden side. Vi har heldigvis 2 vippere til stede, som også gerne vil komme med et input. Sagde jeg en joke? Okay, jeg forstod den ikke. Jeg forstår den senere, måske. Jeg har hørt af Henriette Laustrup, som er lektor på Sund, at du gerne vil sige noget. Hvor er du? Deroppe. Okay. Vil du hernede, eller vil du stå deroppe? Nu kommer der mikrofon. Mange tak. Mange tak, fordi jeg måtte komme her i dag. Inviteret. Jeg er lektor på afdelingen for sundhedstjenesteforskning, og det er her på Sund, på Institut for Folkesundhedsvidenskab. Jeg har undervist i rigtig, rigtig mange år, 15 år, det synes jeg er mange år efterhånden. Og for mig der er undervisningen fuldstændig grundfæstet del af mit virke her på universitetet. Det er både ekstremt meningsfuldt, det er sjovt, det er udviklende, og det er også tidsrøvende, og det er også frustrerende. Og det, der gør mit arbejde som underviser meningsfuldt og berigende i dag, det er det engagement, som igen og igen opstår i møde mellem voksne mennesker med videbegær. Studerende og undervisere. Når I kommer til fagene forberedt og er videbegærlige og vil læse, vil skrive, vil diskutere og blive klogere. Det er fantastisk. Når I tager det på jer selv, at finde ud af, hvad fagene går ud på, og hvad der forventes, og kaster jer ind i det med al den spirende faglighed, der er, også i spil med omverdenen udenfor. Så noget af det store for mig, når jeg underviser, det er jo også, når for eksempel på folkesundhedsvidenskab, at der er studerende, der har været i Tanzania og deltaget i et projekt om mor-barns sundhed, og som kan tage den viden med ind i diskussion om, hvad der skal til for, at velfærdsteknologi kan spredes i den tredje verden. Eller når studerende på IT og sundhed har arbejdet som implementeringsmedarbejdere i regionerne for et nyt IT-system og kan deltage med stor viden og indsigt i, hvad det er for nogle organisatoriske udfordringer, der er, når man forsøger at implementere systemer og kan bruge teorier, vi har haft til at sige noget om det. Jeg er bange for noget af det tidspres, der vil komme på jeres studie, og jeres studie med studiefremdriftsreformen, og eventuelt også begrænsninger på orlovsmuligheder, lige præcis vil gøre nogle af de her sidstnævnte erfaringer meget sjældnere. Og udsigten til den her reform bekymrer mig også, fordi der er nogle af de ting, som i forvejen er frustrerende for mig som underviser, som jeg kan være bange for bliver yderligere gældende og vil udfordre noget af kvaliteten. Og det er noget af den indimellem, så kan man sige, tiltagende uselvstændiggørelse af studerende, der kan komme særligt på grund af mange af de styringstiltag, der kommer på jeres studier. Ufattelig mange retningslinjer, målbeskrivelser osv., eller fokus på regler og rammer frem for på indholdet i undervisningen. Og jeg tror, at det yderligere pres og yderligere regelstyring, der kan komme, som vil gøre, at I nødvendigvis må fokusere på at leve op til krav, gør, at I i mindre grad vil følge jeres videbegær og engagement. For det kunne blive lidt farligt at blive engageret, for det i faglig diskussion, eller i forskningsprojekter, i innovationsprojekter, for det kunne tage den tid, man ikke har, og som man ikke må bruge. Så det er nogle af de bekymringer, som jeg i hvert fald kan have for kvaliteten. Jeg synes også, at der er nogle muligheder i
det der ligger, vil jeg så sige, i fremdriftsreformen i forhold til at sikre, at nogle af de studerende, der kommer ind på universitetet, også er studerende, som har de nødvendige kvalifikationer til at varetage det pres, der er, og de krav, der er til at være studerende. Så det synes jeg også er vigtigt, at vi ser på nogle af mulighederne i den reform på med positiv øjne. Så det var mit bidrag. Tak for det. Der blev rent faktisk også nævnt noget positivt i den reform, og det regner jeg også med, at vi skal have tid til at diskutere i dag. Nogle af de ting, der blev peget på. Der er endnu en af de gamle. En studieleder på medicin, Jørgen Olsen, har også et input. Og beklager, jeg kalder dig gammel. Det var ikke. Jeg er jo gammel, den er det. Kan I høre, hvad jeg siger? Ja? Nej? Lidt tættere på. Hvor skal jeg stå? Her. Hvad med her? Jamen, jeg fik at vide også, at jeg skulle komme her, ikke som studieleder, men som repræsentant for de videnskabelige, og jeg måtte godt være kritisk. Og det er jo dejligt, så kan man kaste sig ud i det. Så jeg skal selvfølgelig snakke om kvalitet i uddannelserne. Og jeg synes, at man skal se det i den sammenhæng, som omfatter livskvalitet for de studerende, de politiske signaler, og så også forskernes holdning til undervisningen. Når det gælder jeres studerendes livskvalitet, så synes jeg, man skal bemærke sig, at den her fremdriftsreform, den er en del af en reformrække, der bygger på en helt bestemt filosofi. Og jeg vil opfordre jer studerende til at gøre helt præcis klart, hvad den her filosofi den går ud på. Øget arbejdsudbud, det er blandt andet et mål. Og nu snakker jeg om de lægestuderende, som jeg kender til. Man kunne sige noget af det tilsvarende om mange andre studerende. Men øget arbejdsudbud betyder for jer i klart sprog, at udsigten til arbejdsløshed fremover skal motivere jer til at tage et job et sted i landet, I ikke har lyst til at bo, og et speciale, I ikke har lyst til at være i. Og bagefter så vil I stå tilbage med følelsen af overhovedet ikke at have haft indflydelse på jeres egen situation, fordi jeres uddannelse næsten ikke levner nogen mulighed for individualitet. Og den udvikling er efter min mening ikke alene forkert, den er også direkte ødelæggende for uddannelseskvaliteten. Når det gælder de politiske signaler, så er de desværre også klare. Der gives fremover færre penge til universitetsuddannelse, taxameterbevillingerne beskæres løbende, og den studietidsafhængige færdiggørelsesbonus er formentlig fugle på taget. Her vil jeg også være tydelig mailet. Det må være logik for burhøns, at når man vifter nogen om næsen med en stor check, der nærmer sig 0,5 milliard kroner, så frembringer det en kreativitet af den type, som nu er lagt tilbage i skuffen på frueplads. Det kan ikke komme som overraskelse for politikerne. Når det gælder forskerens holdning til undervisning, så må jeg og mine forskerkollegaer se kritisk på os selv og på vores syn på uddannelse. Undervisning af høj kvalitet kræver refleksion, tid og prioritering, også i forhold til vores forskning. Faglighed bør efter min mening ikke være synonym med nørderi, fordi selvom vi selv er forskere er nørder, så er målet med vores undervisning ikke nødvendigvis at producere kloner af os selv. Meningsløs studietidsforlængelse, det skal selvfølgelig minimeres. Og derfor er det ikke rimeligt, at vi tilbyder studerende kurser, hvis eksamener har meget høje dumpeprocenter. Vi må som forskere og undervisere begynde at se det her som et udtryk for vores egen utilstrækkelighed, og ikke som et udtryk for de studerendes manglende begavelse. Vi skal blive bedre til at målrette undervisningen til eksamen, og i forhold til den konstant voksende vidensmængde, så skal det være naturligt, at vi diskuterer prioriteringer i det faglige stof, uden at vi per refleks bliver beskyldt for at læfle for den laveste fællesnævner. Jeg mener, at universitetsuddannelserne har to former for faglighed. Der er den faglighed, der kan beskrives i studieordninger og måles i ECTS og i karakterer ved eksamensbordet. Desuden er der en mere amorf faglighed, der handler om studerendes selvmotiverede fordybelse i forskning og erhverv gennem frivillige forsknings- og praktikophold. Denne amorfe faglighed, studietidsforlængende eller ej, er efter min mening kvintessensen i akademisk dannelse. Og den samfundsmæssige gevinst heraf kan ikke undervurderes.
Og måske er netop vores studerendes amorfe faglighed, den akademiske dannelse, det punkt, hvor vi i et globaliseret perspektiv i konkurrencen har mulighed for at tage de afgørende point hjem. Tak for jeres opmærksomhed.